Hej, det. Det er min webpræsentation til min HPV, til vores HPV-kampagne. Øhm, Når vi skal kigge videre til indholdet, så indeholder min præsentation en kampagneplanlægning i 8 trin, et budskab, og budskabet er kode, hvordan vi har anvendt personer og scenarier, indholdssortering og design med henhold til vores website. Ja. Hvis vi starter fra en ende af, så kommer vi frem til noget, der hedder kampagneplanlægning i 8 trin. Ja, hvad handler det om? Det handler om, at der er en masse ting, vi skal tage højde for, når man laver sådan en informationskampagne. Og det her, det er så en fremgangsmåde til at tage højde for de ting. Der starter man at kigge på, er det overhovedet et informationsproblem? Eksempelvis, hvis det for eksempel er om tykke mennesker, og vi informerer dem om sundhed, men det reelle problem, det er egentlig, at de har en eller anden form for stofskifteproblem. Så nytter det ikke noget, at vi informerer dem om noget, de egentlig ikke ændrer. Derefter så skal vi finde ud af, hvilken afsender vi er, om vi har brug for en større organisation til at hjælpe os op. For eksempel i vores opgave var valget mellem Sundhedsstyrelsen og Kræftens Bekæmpelse, og der valgte vi med henhold til den politik, de har som afsender, så valgte vi Sundhedsstyrelsen, fordi Kræftens Bekæmpelse, det er en stor organisation, der lever af donationer og har en masse retningslinjer at følge. Derfor kunne vi ikke nå, men vi allerede fra start af, at vi kunne nå særlig langt i det, vi gerne ville. Derimod så er Sundhedsstyrelsen regeringsejet, og deres formål er egentlig at få budskabet ud. Selvfølgelig tager de højde, men ikke nær så meget i forhold til Kræftens Bekæmpelse. Derefter kigger vi på målgrupperne. Hvilken målgruppe er vi har til kampagnen her. Det er i vores sag, det er det 18-25-årige mennesker. Vores mål det er egentlig, at vores budskab skal komme ud til dem. For at finde lidt mere ud af målgruppen, ja, så må du kigge på, hvilken informationsstrategi du vil vælge til at ramme de målgruppen med. Det gjorde vi ved at lave et kvantitativt spørgeskema. Der fik vi svar på, at de egentlig godt vidste, hvad det var, men de gjorde det egentlig ikke. Ved at svare, at de ikke havde behov for mere information, men det egentlig ikke rigtig vidste, hvad det var. Det er 2 spørgsmål, der gjorde, at de sådan gik i strid mod hinanden. Derved så tolkede vi det som om, at de ikke var udvidende omkring dem. Derfor så giver vi en blanding gennem relevant information og uddybende og teoretisk information omkring sygdommen. Senere end det, så formidler vi et budskab. Det kommer vi hen til senere. Bagefter kommer vi hen til medievalget. Hvilke medier du gerne vil ramme din... Du kunne for eksempel være, hvor de målgruppe færdes. Der kan du vælge medier i henhold til det. Bagefter så kan du jo evaluere effekten. Du kan jo på testen, og så kan du sige, jamen, hvordan gik det? Hvilken effekt var der i henhold til en masse forskellige ting? Der kunne man godt så gå i skridtet videre og se på, jamen, hvor meget effekt har det så givet i forhold til de omkostninger, der har kostet. Men i vores sag, der er vi ikke til højde for kampagnens omkostninger. Også vores argument kunne være for, at vi i Sundhedsstyrelsen og vores budskab er så vigtigt, og det kan kun betale sig at få det formidlet til dem, koster det vel. Fordi i sidste ende, hvis de er syge og sådan noget, så koster det en masse penge for regeringen at behandle dem, ikke? Så, videre til målgruppen, fandt vi ud af, at steder som vi færdes, det var typisk uddannelsessteder, offentlig transport og de sociale medier, altså internet.
og Facebook og ja, Instagram. De er i internettet, så de er gode og erfarne i brug af internettet, og de findes i det moderne segment. Og deres primære medier, de anvender det computer, mobiltelefonen og tv'et. Her har vi anvendt noget, der hedder personer og scenarier. Det er, at vi med henhold til de informationer, vi har omkring målgruppen, den alder og hvordan de sådan ud fra spørgeskemaer har svaret på de ting, som vi har spurgt dem om, har vi konfiguration personen, så personen er en slags er på en måde levende for os. Her kan vi for eksempel se, at der er en person her, som han går op, han er bevidst om, hvad HPV er, men han gør ikke på følgende måde. Derfor behøver vi at i det her scenarie, der behøver vi at gøre at beherske, altså at gøre den måde vi sådan afsender vores budskab på, skal specificeres, så det rammer lige specifikt ham. Det kunne fx være, at vi skulle sprede et budskab omkring sådan et eller andet slags budskab op, hvor vi så siger, okay, han er måske lyttende over for diskussioner i medierne, og så kunne vi skabe en diskussion med medierne ved at lave hvordan provokerende ting over. Det kunne måske helt specifikt ramme ham i den her situation. Derved har vi anvendt personer scenarier. Ja, og når vi så kigger videre fra personer scenarier, så kommer vi ind på budskabet. Vores helt konkrete budskab, det vi egentlig vil med hele den her kampagne. Og vores budskab lyder, HPV er en farlig virus, der smittes via sex. Hos fyre kan det i værste tilfælde lede til kræft. Du kan forebygge HPV ved at få en vaccination. Og vi kan nu formidle det til vores målgruppe igennem Lastbrød, der sådan organiserer tingene på en måde, som siger, der helt klart gør, hvem vi er som afsender, og hvad vi egentlig gerne vil. Det lyder følgende. Vi er Sundhedsstyrelsen. Vi siger, at HPV er farligt, og du skal få en vaccine, i hvilken kanal, på website og i en medie, til hvem, det seksuelt aktive fyre, 16-25-årige, og med hvilken effekt de får en vaccine. Ja. Hvordan har vi så kodet budskabet? Altså overordnet set, så skal den måde budskabet skal formidles på, skal specificeres, så det appellerer til målgruppen bedst muligt. Det har vi gjort ved at lave et slogan, som lyder, sex er godt, det er HPV ikke. Grunden til, at vi har valgt at bruge det slogan, det er, at der er humor over det. Vores målgruppe er ung. Vi har undersøgt, og vi kender de unges humor, som oftest appellerer til grov seksuel humor. Det har vi så gjort på følgende måde. Vi har simpelthen lavet i vores andet medie en outdoor reklame. En outdoor plakat, en rullende plakat, kan man også kalde det. Der har vi gjort følgende måde. For eksempel har vi sagt, at vores budskab er her, så det godt, det håber vi ikke at få en vaccine. Her der har vi et internt budskab, der sådan siger, det her tegn, det betyder sex.
og det ved vores målgruppe udmærket godt. På den måde, så slipper vi for at sådan vise helt konkret 2 mennesker, der viser røv, der viser bare røv. Fordi at hvis vi havde gjort det, så var der måske endnu mere kritik, der blev brudt. Så derfor har vi så nedsættet brydelsen af etik i vis omfang i hvert fald. Designmæssigt så har vi placeret den i kronologisk rækkefølge. Vi har placeret attention øverst, som er hænderne, som er symbol for sex, provokerende med opmærksomhedsfangende. Nedenunder der har vi vores slogan, interest, som er vores interest. Den siger, vi fandt ud af, at målgruppen jo ikke helt var bevidst om, hvad HPV var. Så herfor der betegner vi HPV i en dårlig sammenhæng i forbindelse med sex. Det skaber os en interesse. Hvad er det? Det er et nyt ord, det her. Det er slynget i hovedet. Det er i forbindelse med sex, og det er ikke godt. Desire. Her der finder vi ud af at give dem noget relevant information med henhold til selve sygdommen. Her siger vi til målgruppen, okay, her der kan HPV rent faktisk føre til kræft. Og det du kan gøre, du kan få den her nydelse af at læse, hvordan du kan forebygge det her. Og for at gå et skridt videre til action, der har vi en QR-kode og et website-link, som så skal sende os videre til vores website. Ja. Med andre ord, var vores andet medie en portal til website. Altså folk, de skulle kunne scanne sig ind på vores QR-kode og vores link, eller scanne via deres mobil, og så skal man så komme videre til websitet. Det er vores website. Der har vi designmæssigt har vi lavet en masse overvejelser. For eksempelvis så har vi brugt gestaltlovene. Der er for eksempel her over de her, der har vi brugt gestaltloven om lighed, enshed og tæthed. Ved at de er ens sammen. Det skaber i bevidstheden, at der er en forbindelse mellem de her ting. Så har vi gjort noget med vandrette linjer, som ses i mange steder. Det skaber et mere statisk look over hjemmesiden, og det er rart at kigge på. Udover det, så har vi et billede af vores målgruppe, så målgruppen kan appellere til sig selv. Det er okay, det er faktisk rent faktisk en fyr på min alder, som er inde på hjemmesiden. Det er ret sted, hvor jeg skal gå hen. Og så har vi en læge, nedenunder i den forbindelse, som viser os, at der er en vis troværdighed over hjemmesiden. Ja. Men med henhold til hjemmesidens indholdssortering, så anvender vi det, der hedder scan, skip og zoom. Det har vi gjort ved at lave nogle labelings og nogle chunkings. Det vi har gjort, det var at chunksene, det er dem, som viser sådan, okay, herop, der kan jeg sådan læse det, jeg gerne vil læse, og så kan du gå nedenunder og læse her. Det giver en meget bedre struktur over nettet, at læseren rent faktisk kan gå frem og tilbage, op og ned, og finde det, han helt specifikt gerne vil læse. Og så er vi til højde for, at vi skriver til nettet.
Øh,